also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, singing, how do you do? They really say, I love you. I hear babies cry and I watch them grow. They'll learn much more than we'll know. And I think to myself, what a wonderful world. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like a lemon drops high above the chimney top. That's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, way up high. And the dreams that you dare to, why, oh why can't I? Un soldat est sans pitié. La pitié est une faiblesse. Et la faiblesse... Nous avons un homme blessé parmi nous. Notre devoir est de l'aider. Kurt Russell, soldat en sommeil, machine à tuer quand sonne le réveil. Qu'est-ce que vous allez faire? Je vais tous les tuer, mon lieutenant. Soldier, mercredi, 20h40. Det er Christian. Hej. Ja, jeg er her nu. Jeg landede i morges. Hvad? I bad? Ja, jeg har barberet mig ude i lufthavnen, hvis du gerne vil vide det. Jeg siger, jeg har barberet mig ude i lufthavnen, hvis du gerne vil vide det. Ja, jeg har det godt. Lige nu går jeg og kigger på markerne. Mit fædreland.
er sgu smukt. Jeg får helt lyst til at flytte hjem igen, men det får nok sine problemer. Jeg siger, det får nok sine problemer nu. Ja, men jeg skal nok klare det. Ja, det bliver vel chokerende. Hvad? Du falder ud? Okay, hej. Hvad fanden, det var sgu da min bror, mand. Det var sgu da min storebror. Hvorfor helvede siger du ikke noget, mand? Hva? Som om jeg så ham, altså. Du må ordne alting selv her, mand. Hvad fanden, Christian, mand, hva? Det har kæft, mand. Har du set det, Kasper? Han er kraften med gået hele vejen fra Paris, du, bror, mand. Nej, jeg er bare gået fra stationen af. Hej, ja. Hold kæft, mand. Hej. Jeg nakker nu, hva? Hip, hip, mand. Jeg knipper dig kraftigt, mand. Hold kæft. Du er lystig, mand. Ej, det var kraftigt mig længe siden, hva'? Er du sindssyg, mand? Hvordan går det? Jeg giver dig sgu lige et lift. Så hop lige ud med jer, unger. Jeg giver lige Christian lift. Vi kan sagtens være der Ja, sammen. kom ud med dig, Kasper. Kom nu med det. Ja, kom nu. Ikke? Kom så. Ja, så. Så sæt dig foran. Jeg bare det sidste. Ej, hold da kæft, vi skal sgu have en snak. Vil du have, vi skal gå hele vejen? Hvad er der, mand? Fanden tror du, vil du have, vi skal gå hele vejen, mand? Hold da kæft. Og min bror, mand. Nu må der med mig holde op. Det må du selv. Må du tage hjem, mand. Ja, Hold din kæft. slap nu af. Ja. Hvor far er kommet? Ikke nu. Hallo? Lars, hvad hedder du? Lars. Lars. Okay, Mads, prøv at høre. Jeg har det sådan lidt svært med nyansatte, du ved ikke, men okay, nu ved du det, ikke? Så Hvem tror du, vi er? Det her, det er Christian. Det er min bror. Han har 2 restauranter i Paris, ikke? Og jeg har sådan en lille bistro ude i Sydhavn, ikke? Nå, okay. Vi er vokset op her, så vi ved godt, hvordan vi behandler kunder og sådan noget, ikke? Og hvis du er en rigtig god receptionist, ikke? Så holder du lidt øje med, du ved, hvem er gæsterne, der er hvem, ikke? Og så giver du også værelse nummer 9 og nummer 19, ikke? Og så klapper vi kaj til den gamle. Ja, men du står ikke her på listen. Hvad for noget? Prøv at kigge en gang til. Jeg tror det er Michael Klingenfeldt Hansen. Jeres far har sagt til mig, at Michael ikke er inviteret. Ja, jeg ved godt, hvad det er. Okay, Mads, prøv at høre. Lars, ikke? Ja, Lars. Det gik lidt amok sidste år, ikke? Jeg blev skidefuld og sådan noget, ikke? Og så når jeg drikker, så går det lidt amok. Og snapser for meget. Og når jeg drikker, så knalder det lidt ud, ikke? Vi må finde ud af et eller andet. Jeg har fandme min familie med og det hele, ikke? Ja, Michelle er her jo også, så... Ja, det ved jeg ikke noget om, det der. Jeg vil bare gerne vide, om der er et værelse, eller om der ikke er et værelse. Der er ikke et værelse. Så vil jeg godt tale med min far. Det er nu. Ja, men han er ikke kommet hjem fra Så jagt. må du kraftedeme se at finde ud af et eller andet. Det er ligesom dit job, er det ikke det? Hvad? Lars, find bare et værelse. Jeg skal nok snakke med far om det. Okay, prøv at høre. Hvis nu du tager et af de små værelser dernede, ikke? De bliver aldrig brugt. Nummer 3 og nummer 1 dernede, ikke?